Awards 2018. Nu skal vi i hvert fald i gang med årets solstrålehistorie. Årets solstrålehistorie. Victor og Carlina! Carina og jeg, vi har hygget os helt vildt meget. På trods af vores forskelligheder, og at vi egentlig kommer fra to forskellige verdener, så har vi, altså, vi har snakket om matematik og alt andet end matematik, og det har været pisse sjovt. Det var væsentligt større, end jeg troede, det var. Og jeg blev stolt af mig selv, og jeg blev også vildt stolt af Victor, for det var ham, der har været igennem den her rejse.